Welcome to this video. Vi lander ikke over ved den der Ice Cube. Shalom Habibi. Oj, jeg har den. Nej, Ice Cube er ikke der. Jeg har ikke strækket med ben 100 år, kan jeg godt mærke. Det gjorde det der. Nej, ikke Ice Cube. Nej. Hell no, man. Hell no, man. Jeg har den værste landing. Jeg skulle have taget min første gang. Fuck, jeg har brugt det. Prøv at se, der landede sygt mange hver Ice Cube. Det var min tastatur der. Oh my god, det er julemandens hus. Og det er det bare. Det er min tastatur der. Jeg bliver skudt efter. 64 ved. Jeg spiller med en X-Pro, han hedder Ludvig Kællingegaard. Ikke noget? B90! Du ved, jeg hedder, mit rigtige navn, det var til Korsholm. Og så prøv at se, om det er fint. Oh, I like that. I like a cup of coffee. Oh my god, I know the owner of Fortnite. I'm seeing a car right there. Let's get the train. Hold Habibi, jeg faldt ned til fall damage. Jeg prøver at gøre sådan der, så glider hinanden. Cut it. Got it. Er du handicappet? Du kan ikke nå et tog, det tør jeg ved med. Kan du ikke bare hele mig? Jeg gider ikke en video, hvor jeg er død hele. Kan man ikke det? To piger der på. Prøv at sætte mig ned, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan gøre det. Okay, jeg kan ikke gøre det, mens jeg nok. Jeg er 30 HP. Nu kan jeg ikke komme op. Hallo, jeg er 20 HP. Jeg er lidt ligeglad, om du dør. Ej, Jesus, Ludvig. Fuck dig. Jeg er i gang med at optage en video, din idiot. Nu skal jeg klippe det her pis. Ja. Jeg synes, du har faldet der, du ikke har reddet dig, så ville jeg synes, at grine. Jeg ville have grine, hvis du var faldet, og du ikke har reddet dig selv. Nu er det ikke mig, der er død. Jeg tænker nok bare lige, at du skal tie stille, hvis jeg skal reboot dig. Eller hvis jeg lige skal sige hele livet for mig selv. Men tak for skudene om matchen. Jeg skal ikke bruge matchen til noget. Jeg er en controller player, bro. Det eneste, jeg har, det er aim assist, og jeg har ikke andet. God damn. Then I'm getting back to my stream and the screen, and then you just popping off. Oh my god. Jeg kan ikke engang finde edit mere, og så har bare hacket mig, så kan jeg ikke finde edit mere. Og så har jeg hacket mig. Report that player. Report him. Fuck dig, du trolig ved Luke. Du er så sød. Kan I ikke se mig? Anita, mig der. Du er god til at vide. Klak. What the... Mener du det? Hell. Stop. Ej, Ludvig, his sister. Stop nu. Hvad er det, en fisk? Hvad er en fisk? Gå ud af det her nu.
What you see, jeg bliver lavet bollet i luften. Der er en eller anden, der havde virkelig godt aim. Jeg kan ikke hoppe. Fordi du lavede en eller anden glitch. Hvor er du? Hvor er han? Ja, han teleporterer over til dig. Han er bagved dig. Han er lige teleporteret, han er bag. Op på banken. Han er en BMW. Han kommer kørende med en BMW. Tag bil og kør væk. Scam, dude, bro. Scam, buddy. Der er 8 liv. Han lader ikke mærke til at være der. Der er 8 liv. Jeg tror, jeg crasher lige nu. Jeg vidste det. I'm at the dust of map. When I'm gonna push the floor, I got to never ask. Vi lander altså et andet sted der end der næste game. Hvad? Vi lander altså et andet sted end der næste game. Shockwave over til min viewcard. Det er dem, der kommer kørende. Yes, sir. Det er så meget dem. Bare nej, tag deres motorcykel og kør over til mit viewcard. Han ved ikke, hvad der. Oh my fucking god. Så skulle jeg kaste shockwave ind til ham, så bare shockwave ud af vinduet, så bare... Nå ja, sorry gutter, mine No way. De sagsøger dig. That's the worst Fortnite player ever met. Det er dumt. Nemlig, så er det bare sådan, de rammer... alligevel ikke, mand. Små godtunger. De har gode øjne. Content, baby! Kan du ikke reboot mig? Jeg kunne ikke hoppe før det pisse til hende. Og kan du ikke lade være med at gøre et eller andet mega irriterende, hvor du glitcher den der reboot? Hallo, Ludvig, please. Spring 100 meter væk nu. Det er gamer-mode. Tror du, de kan se det? Ding, ding. Skal vi lige glitche det igen? Nej, please lad være. Det er seriøst. Jeg kunne ikke hoppe. Værsgo. Så er der glitche. Mener du det? Hvis jeg seriøst ikke kan hoppe nu, så dør jeg. Okay, jeg kan hoppe. Ja, de ser så meget, de har fundet godt ind. Hvis jeg dør nu igen, så er mit liv over. Men jeg har ikke noget healing i din arme, men altså, du skal også hele tiden dø, mand. Jeg er bare på vej væk. Jeg skal kræfte mig ikke være i nærheden af dem der. Jeg er bare løb og boller dem. Du har ikke nogen shotgun, bare lige. Jo, jeg har. Crack en. Krok 2. Skal jeg komme og hjælpe? Kom og hjælpe, jeg har våben nu. Har du healing? Crack. Kom, vi tager dem hele vejen. Vi tager dem hele vejen. Mangler du mats? Farvet. De lå. Lad os gå og sige. Shubama bagved mig.
dræbte også en teammate. Og nu må lige tage ham. Jeg gik lidt... Okay, det er hans teammate, det. Han er en, det der, mand. Så står du! Og du er virkelig dårlig. Så... I'm out. Hvem er de her? I don't like my life. Fuck, der er en oppe på toget. Der står seriøst nogen oppe på toget. Og så sin shalala. Bu-bu-bu-bu-bu-lu. Bu-bu-bu-bu-bu-lu. Hej, vi er. Død. Nej, det er helt galt. Hvor er der en på motorcykel? Han kører over. Kæft, vi er god. Nå, det er Reaper godt. Ej, han er sikkert stadigvæk derovre, ikke? Jo, han går der. Jeg kan se ham. Jeg har ikke noget... So guys, in this video We're gonna get a lot of reboot. We're gonna get rebooted a lot of times. kan I høre mig? Jeg prøver at snakke. Wallah, ja. Hævner. Okay, Spawn Island er lige spawnet, så nu går de der fucking near switch derover, så... Okay, jeg kommer efter. Hey, don't say that. Dios, amigos. Okay, jeg kaster den. Ja, nu skal jeg gøre sådan her, og så løber jeg væk fra den. Bro, jeg får en eller anden kiving. Jeg holder dem som om det er på en penis, altså. Og det kilder ordentligt meget. Kan du høre det? What the hell? Shallah Akbar. Shallah Akbar. Du har sgu da lov til dine pik. Vil du høre noget Spotify? Wallah kebab nature. Vil du høre noget Spotify? Altså, vil du virkelig have noget Spotify? Okay. Wallah kebab nature. I like that. I like my suitcase. I like my suitcase. Allah Akbar. Giv mig lige en ære. Allah Akbar. Jeg har sgu da lige givet den en ære. Hvor fanden er den? Den lagde jeg sgu da over ved reboot-vanen i stedet. Var det så virkelig stormen skade en? Det ved jeg ikke over ved reboot-vanen. I den der store... Der ligger en lille derinde. De står fedt ikke nu. Oh my god, I found one of the rarest things in Fortnite. Der er mange, der siger, at det her det er lorte rare. Okay. Healing og pisse rare, mand. Lad mig ind, mand. Hvad nu så? Der scammer. Dumme indianer. Jeg har 2 medkits, buddy. Du skal lige se mig. Jeg laver lige YouTube-videoer og OnlyFans collab med Otto. Hvad sagde du lige? Så lige OnlyFans på min video. Ja, vi laver lige OnlyFans. Du siger sikkert... Nej! Jeg laver YouTube-videoer. Jeg når Otto mor. Otto og snabelag mor. Ja, det er min YouTube-kanal. Kan du ikke streame eller sådan noget? Du kan gå til det der Fireworks Mania. Ja, det er det samme. Mania. Fireworks Mania. Mania. Hallo, vil du have den her med, eller hvad? Nej, det hedder Fireworks Mania. Men det ikke. Fireworks Mania. Kæft, jeg er god til at skide. Han har alt muligt i spillet. Han er en ordentlig cranker. Så
skal lige se min nye bil. Okay. Bahamut. Den er meget fed, ikke? Jeg kender ham her for... Oh my god. Hvad er det for en af det Porsche? Det er Jaguar. Hvad fuck, hvornår den kommer? Hallo, lyder vi der? Den er så der. You only pins regodos amigo papa. Watch the night and shining armor in your movies. Hvordan er du? Okay, jeg bliver trummet. Den. Han er der. 63. Jeg er min aimbot bask. Skal vi ud og tjekke det? SMG-skud og shotgun-skud. Hallo, lad mig nu komme ind. Og Mads. Ja, men så lad mig komme ind. Okay, alle mine mats her. Tralla, habibi. Her er alle mine mats. Det er nej! Giv mig den. Lykke. Kom nu. Og så får du lidt af hvert. Tak. Hvorfor er det svært at snude? Jeg har kun den her voodoo-mask. Har du medkit? Hvad? Har du medkit? Jeg kastede et til dig over i byen, men det vil du ikke have. Nej, nu. Du har sgu da et til. Nej, jeg har ej. Jeg poppede det selv. Har du med? Der kommer nogen. Hop over. Du skal pickaxe, så skal du ind i deres bil. Nej, jeg er et HB. Jeg er et HB præcist. Jeg skal væk. Så putter jeg dem. Jeg putter dem i sengen. Okay. Bum! Nej, jeg døde til 2 bomber.